Det er sommer, sol og søndag. I aften sender vores sommerredaktion direkte fra en lidt utraditionel campingplads ved Kramnitze på Lolland. Og Stefan, du er taget på Western Camp. Hvad er det, der sker her til aften? Ja, spørgsmålet er måske snart, hvad der ikke sker. Klokken 18, der blev buffeten serveret, og der er selvfølgelig tale om amerikansk grillmad. Herover der har vi aftenens musikalske indslag, og det er selvfølgelig countrymusik. Det er jo en lidt speciel campingplads. Det er den eneste af sin art i Danmark, hvor man fokuserer på kun at have western som tema. Og som I kan se, så er der vildt mange her til aften. Og lige nu, der foregår det, jeg har fået at vide, at vaskeægte togrøveri, som vi lige må se lidt nærmere på her. Ja, ja. Jeg kan kun sige, at det ser ud som om det i hvert fald er cowboyer, der er i gang med at røve toget. For guld må det være. Det er Western Expressen, som kører. Hold da op, der er gang i den, når det bliver skudt. Jeg kan godt fortælle jer, at det er ikke ægte krudt, der bliver fyret af. Det her, det er et af de shows, der er i gang hver evig eneste dag her i Western Camp på Lolland. Og det her togrøveri, det vender vi tilbage til lidt senere. Men lad os lige blive lidt klogere på, hvor vi egentlig er. Det er Wayne. Han hedder Wayne. Det er ikke John Ring, det er kun Ring. Western Camp begyndte som en helt almindelig campingplads tilbage i 1990 og hed først Kramnitze Camping. Efter et år blev pladsen omdøbt til Western Camp, og så kom der for alvor gang i cowboystilen. I dag har den utraditionelle campingplads 40 hytter og 150 pladser. Uge 29 og 30 er den absolut travleste tid på året, med omegnen af 750 overnattende gæster hver nat. Og så er vi tilbage direkte her fra Western City på Western Camp i Kramnitze på Lolland. Og her ved min side, der står en kvinde, der har rigtig, rigtig travlt. Det er nemlig ejeren af Western Camp, Camilla Glymov. Du er rigtig travlt, så vi har fået lov til lige at låne dig ultrakort. Der er din mand, I købte campingpladsen her i 2016 og kommer fra København. Hvordan kan det være, I er endt hernede? Vi ville gerne have vores eget, og det skulle være et sted, hvor vi både kunne bo og arbejde. Og så skulle der heller ikke være for langt hjem, når vi skulle besøge familien igen. Så derfor blev det her på den danske sydkyst. Og det er jo så tredje sæson i gang med nu, der er masser af mennesker her. Hvordan går det med at være campingejer? Det går godt. Det går rigtig fint. Den skyldte lidt på kontoen fra sidste år med sommervejr, så det har vi jo fået i år. Ange masse. Prøv lige at fortælle folk, der ikke kender campingpladsen her, hvad er det for et sted, vi er på? Vi er på et sted, der er fyldt med cowboys og lege, og den eneste tema campingplads som sådan i Danmark. Rigtig sjovt. Anderledes. Har du nogensinde troet, du skulle blive campingpladsejer? Nej, det havde jeg godt nok ikke. Det havde jeg aldrig tænkt over. Ikke det i hvert fald. Tak skal du have. Du skal tilbage til dit arbejde herinde. Og nu skal vi så møde nogle af de mennesker, der tilbringer ufattelig meget tid her på campingpladsen, nemlig fastliggerne. Og selvom man er fastligger, så behøver man altså ikke at have cowboyuniform på, eller hvad? Jeg hedder Connie. Og jeg hedder Stig. Og vi bor i Næstved. Vi danser line dance og går klædt som cowboyer, fordi vi er på en western campingplads. Jeg hedder Ulla. Og jeg hedder Sten, og vi kommer fra Stensø i Aalborg. Vi kan få lov til at være cowboyer hernede. Være den lille dreng, der får lov til at lege lidt igen, selvom man er kommet lidt op i årene. Ja, og så danser vi line dance og underviser også. Jeg hedder Kim, og jeg kommer fra Lundby. Det er så familie og venner, og vi danser ikke line dance. Kan I godt forstå, hvis folk måske små... Synes vi er lidt småtosset? Ja. Ja, det kan vi godt forstå. Det dem, synes vi dem, også omtid os selv. Dem, der kommer her, ved jo godt, hvad det indebærer at komme herned. Der er aldrig fred og ro sådan rigtigt. Hvorfor skal der hænge et flag her? To flag endda? Tja. Det er jo sådan mere for sjov skyld. Altså, det er jo igen line dansen, og det at være corporate, det er lidt amerikansk alt sammen. Jeg glæder mig ikke ud mere. Hvorfor? Jeg synes, det var for varmt, og så interessen var... Den var ikke lige så stor som i starten. Så man kan godt være her uden at skulle være klædt? Ja, det kan man sagtens. Det kan man sagtens. Vi kan sagtens hygge os alligevel. Du er ikke blevet udstødt af den? Nej. Dog ikke. Right. Ja, det er sådan set bare et skilt, som udtrykker for, hvor vi bor. Og så synes man også, at jeg skulle have et skilt hængende ned under. Hvor der står major, ikke? Så... Er du borgmesteren her? Ja, åbenbart. Hvad er det, du har her? Det er en grill, som vi har lige fandt på sådan forladt det lidt i western-stil. Så det blev til en prærievogn. Morgenstrummet. Som konen har glemt at gøre rent. Nej, det kommer ikke med, skat. Var rolig. Hvis man kommer for at få ro og fred, så skal man altså øve sig.
Men man er til det, hvis man kommer her. Det er man. Ja, Rom, det er ikke det, som det er andre steder. Der er jo lidt, der gakker gøjl. En dejlig plads. En god plads. Og så er vi tilbage her i direkte god sommerstemning her på Western Camp. Vi befinder os inde i det, der hedder Western City, og for lidt siden så vi altså et tog, der kørte rundt og blev plyndret. Nu er det kommet tilbage, og jeg står her med Texas Jack, hedder du. Det er dig, der står for underholdningen. Du bliver simpelthen nødt til at forklare os, hvad foregår der lige nu? Lige nu der foregår der det, at toget det er blevet røvet af alle vores banditter, og guldet det flyver nu rundt, mens børnene de render efter det, og det er jo fuldstændig billigt. Det kommer herover guldet. Og det er altså noget, der foregår umiddelbart hver aften, det her. Det er en rigtig, rigtig sjov aktivitet hernede. Hvem er det, der er i gang her med alle de her kostymer? Jamen altså, det er jo en del af vores fastlæggere, blandt andet. Og så er det nogle forskellige forældre, der simpelthen har interessen country og western, som går ind og leger under køndig vejledning og instruktion fra os faste, selvfølgelig. Og det er selvfølgelig ægte guld, der er i den pose, eller hvad? Det er fuldstændig ægte guld. Får man det, så får man en isterning. En isterning, simpelthen. Texas Jack, du står på al underholdning her på Western Camp og har gjort det i 5 år. Hvad er det for et job? Ja, det er jo et fantastisk job. Nu er det jo selvfølgelig ikke al underholdning, jeg står for. Jeg står for al børneunderholdningen, blandt andet med aktiviteter mandag til fredag. Med både lassokast og stenmaling og noget forskellige lederarbejde. Alt muligt sjov og ballade, der aktiverer børnene på en rigtig god måde. Og så laver jeg 2 shows i løbet af ugen med revolver, pisk og lasso blandt andet. Skal vi lige se det der. Hold op. Det er sådan lidt af det, jeg laver. Og så udover det spiller jeg selvfølgelig en del countrymusik, fordi det er en dejlig genre. Du laver også countrymusik. Jeg spiller også. Hvordan ender man som cowboy på en cowboyplads hele sommeren? Jeg tror, man starter som... jeg kan kun sige, hvordan jeg startede. Jeg startede, da jeg var helt lille med at ride ture på heste i dyrehaven. Og simpelthen bare være fascineret af det vilde vesten og cowboys og indianer og hele historien og alt det bagved. Og hvad, nu skal du lige... vi skal til at runde af, men hvad sker der med det guld her? Guldet, det bliver afleveret tilbage til togføreren på et eller andet tidspunkt, når børnene får fat i det, men det kan godt tage lidt tid. Godt. Tak skal du have, Texas Jack, og fortsat god aften. Tak selv. Og sæsonen på Western Camp, den kører til midten af august.